En kort beskrivelse af, hvorledes man laver en velkomstbesked på sin Garmin Edge-enhed. Til at starte med skal du forbinde din Garmin Edge-enhed med din computer via det tilhørende USB-kabel. I det her tilfælde så har jeg allerede forbundet den til min computer, en MacBook. Man kan selvfølgelig også bruge en Windows-baseret computer, i det proceduren praktisk talt er den samme, men at man finder filerne et lidt andet sted. På en Mac der bruger du Finder til at finde din Garmin-enhed. På en Windows-baseret der bruger du min computer, ikonet på skrivebordet, eller ind under startmenuen kan du også finde min computer. Så vælger man Garmin-enheden, og inde på selve Garmin-enheden der er mappen med alt Garmin-data. Den vælger man så. Scroller man ned, så er der en tekstfil, der hedder Startup. Vælger man den og lukker den op, så bliver den lukket op i en teksteditor. I det her tilfælde kan man se, at jeg har sat display til 10, som betyder, at den bliver vist i 10 sekunder. Vi kan ændre den til 20. Og så har jeg skrevet, denne Garmin tilhører Claes Lau, Findelund, udlås, ring, og så mit telefonnummer. Når man har skrevet den besked, man vil, man kan også vælge en anden besked. For eksempel god tur eller noget andet, afhængig af hvad man synes, der skal være relevant, der står i sin startup besked. Så går man ind og gemmer den her tekst igen, og så kan man afvikle sin Garmin, eller afmontere sin Garmin fra sin computer, og så har man næste gang man starter sin Garmin-enhed op, så er tekstbeskeden, står den på forsiden. God fornøjelse.